Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Han vil fat i en super smart sneakers lige til at trække på. Den er lavet som sådan en sok, som man bare lige trækker på. Der er sådan ligesom elastisk her i kanten rundt. Meget, meget flot farve, elastik snørebånd på, og så er det den her lette udgave. Super blød, stødeabsorberende, dejlig at på med memory foam soler indeni. Den rummer godt, så når den er lidt til den store side, skal man lige være opmærksom på. God idé at imprænere med en imprænering til tekstil, så den er nem lige at holde ren og lige kan klare lidt af det fugtige vejr. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.